Der er en generel klausul omkring god markedsføringsskik, som dækker alle, som markedsfører sig. Disse betingelser dækker ud over dette alle typer for markedsføring. Derudover tages der særligt hensyn til den enkelte forbruger, samfundsinteresser og erhvervsdrivende. I stykke 2 henvises til, at man ikke må gå direkte og bruge markedsføring til at gå ind og påvirke forbrugerens adfærd. Dertil kan der tilkomme forbrugeren erstatning, hvis den erhvervsdrivende ikke udviser god markedsføringsskik. Ifølge en almindelig regel, det vil sige Kubler-reglen. Dog kan det være vanskeligt at bestemme størrelsesforholdet på det økonomiske tab, såvel som vederlag for markedsforstyrrelser. I en sag i www.prav.dk strider imod markedsføringslovens paragraf 1, i det de går imod almene samfundsinteresser, såvel som skik, da de går ind og tilbyder billige festpakker i form af hov, alkohol og lignende, selvom det ikke er sikkert. Dette tilfælde strider også imod paragraf 8 stykke 2, i det de ikke må gå ind og målrette markedsføringen imod børn og unge, som enten direkte eller indirekte promoverer vold i forhold til praksis med rusmidler, alkohol, som kan føre til hensynsløs vold. Forbrugerombudsmanden har desuden udtalt sig omkring go-rejser, da der har været anvendt alkohol og andre eventuelle rusmidler i deres markedsføring til unge, som tilsidesætter de almene samfundsinteresser. Omhandler alt fra konkurrenters skilte, uniformer eller anden form for udsmykning. Bestemmelsen supplerer reglerne om kendetegnsbeskyttelse i varemærkeloven og om virksomheds- eller selskab og personnavnebeskyttelsen, såvel som aktieselskabsloven, anpartsselskabsloven og navneloven. Formålet er dermed primært at beskytte erhvervsdrivendes markedsføringskendetegn, da der ikke skal kunne fremkaldes eventuel forveksling med andres. Overtrædelse af loven vil endvidere fremkalde straf i form af bøde, medmindre højere straf er forskyldt efter anden lovgivning. Paragraf 30. Ved forsætlig overtrædelse af paragraf 18 straffes ved bøde, medmindre højere straf er forskyldt ved anden lovgivning. Dertil har vi en sag om en krænkelse af Nomas varemærke ved internetannoncering for en chokoladeklub. Medievirksomheden M producerede en internetannonce for handelsvirksomheden H for en chokolade K, hvori de benyttede sig af en lodtrækning til en middag på restauranten Noma. Noma blev ud over dette omtalt som verdens bedste. Sø- og handelsretten pålagde M og H solidarisk at betale vederlag i form af 150.000 kroner til Noma. Herunder indgår henholdsvis markedsføringslovens paragraf 1, 18 og 20. 19. Virksomhedens erhvervshemmeligheder. Paragraf 19 har til formål at beskytte virksomhedens erhvervshemmeligheder, som for eksempel know-how, produktionsforhold, såvel som afsætningsmæssige forhold, som indgår herunder forskning og analyser på baggrund af deres markeder. Desuden omhandler straffeforhold straf op til 2 års fængselsdom. En mulig retslig konflikt kunne være, at hvis en medarbejder har kendskab til en virksomheds afsætningsforhold og kundekartoteker, og bruger dem som konkurrencemæssig fordel i en anden virksomhed.